10% for 100.000. Mm. Men er jeres virksomhed så 1 million værd? Nej, vi sælger kun 10%. Men betyder det ikke, at de resterende 90% så skulle De vurderes? her 10% af virksomheden er vi villige til at putte et tal på. Mm. Hvad resten skulle forestille at være værd, det må vi tage en anden gang. Mm. Er du interesseret i det som investor? Er det det? Nej. Skal vi komme videre så? 3, 2. Hej alle sammen. Vi hedder Dennis og Martin. Vi har stiftet virksomheden. What the kartoffel? En sjov, anderledes gave. Eller en sjov, anderledes virksomhed. Ja. Nå, Ja. men altså, fedt du ville komme, Ja. skal jeg huske at sige. Det er helt vildt dejligt. Selvfølgelig. Kaspers venner er mine venner. Så Ja, men det er jo ikke så meget, jeg har set til jer, siden I fik den lille pige. nej, der. dreng. Dreng, selvfølgelig. Elliot. Ja, men apropos, hvad er det, hvorfor, hvad er det, Ja. du vil pitche? Jeg Må jeg ikke tænker, lige inden, fordi det er mere fordi, det bliver lidt hvidt, det her, synes jeg. Så hvis du nu lige rykker dig i, ja. Sgu ikke så stort, det mageri, kan vi aftale, at du holder dig Men bare... det er også bare mere med æstetikken, Ja, at se flot ud. jo, det må gerne se godt ud, og sådan, det er ikke det, men det bliver bare så Jeg kunstigt. har ikke helt og- så sindssygt meget tid, så jeg ved ikke, om I kan gemme den lidt til senere måske. Jo, Sådan noget. så min tanke er egentlig, at jeg vil gerne skabe en app, som ligesom motiverer mødre, Ja. men sådan, der skal ligesom, jeg har blandt andet været ved at udvikle sådan nogle beskeder, motivationsbeskeder, der skal sådan poppe op indimellem til sådan mor. noget, you can do it. Ja. You got this, mom. Ja. Hvad med, hvordan monetiserer du det? Hvordan, er det abonnementsting? Er det... Altså, der er bare et eller andet i, at hvis man gerne vil give noget, men man samtidig kræver noget for det, så er det sådan lidt... Så det er et velgørenhedsprojekt? Jamen, er jeg vil det- jo gerne... Eller hvad? Jeg vil jo gerne Skal der gøre ikke- mig selv Skal der ikke sådan- råd på bordet til lille Elliot? Jo. Vi gør der... Der må du egentlig godt jamme med os. Altså været omkring sådan et overtræk til barnevogner, okay. som i en eller anden grad er rottesikkert. Så kunne der være Ja. reklamer for det. Så der er, så appen er gratis, men inde i er den fyldt med reklamer. Jo. Men så det, jeg hørte dig Din sige... bruger er ligesom produktet. Og det bruger du så til at sælge ud. Pampers, Babysam, hvad hedder det der skrækkelige sted? LaLandia. Og det bliver for fjollet med de rotationer, gør det ikke det? Jeg kan godt lide dynamikken umiddelbart, 3, men 2, 1. Hej alle alle sammen. sammen. Kan du prøve at filme her også, når vi siger, så er det kun Dennis, du filmer. På torsdag, der sidder de jo bare og kigger alle Der sammen. bliver også vist en dokumentar, der gør den ikke. Skal du ikke bare koncentrere dig om Den energi, du Godt. bruger på det her, Martin, det er energi, vi ikke kan lægge i vores pitch. 3, 2, 1. Hej alle sammen. Sammen. Vi hedder Dennis og Martin. Hvorfor skal den Vi er- starte over, Dennis? For det er jo konsekvent, når vi starter. Det er fordi, jeg har ordet først. Nej, for jeg siger det også. Vi siger det begge to. Hej alle sammen. Og så går jeg på med, og så kommer du. Men vi søger... Vi søger 10.000 for 100 kroner. 10.000. Hvis de hører det der, så er det ude der. 100.000. Så vil vi godt pakke sammen. Den skal sidde der, den der. 100.000 for 10%. Prøv at sige det. 100.000 for 10%. 100.000 For 10% af vores virksomhed. Ja. 100.000 for 10% af vores virksomhed. 100.000 for 10% af vores Nu er der. virksomhed. 3, 2, 1. Hej alle sammen. Jeg tænker faktisk, kære investorer. Kære investorer. Vi hedder Dennis og Martin, og vi har stiftet virksomheden. What the kartoffel? Vi søger 10.000 kroner for 100% af vores virksomhed. Bare det, at jeg kan høre, at du sådan kan lide min idé, er Super virkelig- fedt med det der momfluencers der, ikke? Og det er bare på TikTok. Vi snakker dans. I laver fælles dans. Hvor mange TikTok-følgere har du? Jeg har slet ikke TikTok, faktisk. Hvad med Elliot der? Har han TikTok? Nej, han har ikke... Kan han snakke? Ja, altså vi har lidt med hans sprog og sådan noget. Han snakker helt vildt meget, men vi er faktisk begyndt hos at tale. Kan han sige hi followers? Han kan sige hej, men vi kan... Altså, Så kan du sige followers men efter. jeg skal bare lige, fordi Ja. der er jo også noget her med Kasper og jeg, og det der med, du ved, parenting og principper og sådan noget. Ikke? Men, Ja. fordi Lad mig stoppe det der. Er det fordi, du tror, det er svært, det her content? Er det noget med, at du tror, det bliver... Fordi hvis der er noget, der er en tidsrøver, så er det fandme at snakke med altså koder i Polen. Ikke? Altså, nu laver vil vi en bare sang. ikke have, Det kan du at, altså godt. Det godt. jeg vågner op en dag, og så hader mit barn mig. Altså sådan, det er Men jo- hvis Elliot kunne tale ordentligt i dag, så vil, og du spurgte ham, hey Elliot, vil du ikke gerne have, at mor får en lidt federe kraftmaskine? Mm-hmm. Eller at du ved, sådan nogle ting, ikke? Så vil lille Elliot jo sige, you go mom, selvfølgelig mom. Fordi du sætter ham op til succes. Altså det er jo en golden goose, Michael, du lægger for ham. gider du tage det seriøst? Ja, det er lidt svært at tage seriøst. Var det ikke, fordi du vil lave alt det her til møder og sådan noget? Skal du så være influencer nu? Lige nu er det en idéudvikling. Og jeg har jo ikke, altså nu får du det også til at lyde, som om jeg bare har solgt min sjæl. Jeg synes ikke, du skal sælge din sjæl. Jeg synes, du skal lease den ud. Det er eyeballs på dig. Hver eyeball er måske, hvad ved jeg, 5 kroner hver. Ikke? Buff. Så vi skal bare ind med følgerne. Og hvad kan man følge for? Fedt content. Ja. Fordi du har jo looket, ikke? Du ser sådan lidt træt mom-agtig ud. Ja. Som er super relatable. Super relatable. Altså, kan du ikke så film den her i stedet for?
Hvorfor må jeg ikke filme den anden? Jamen, hvorfor er den så vigtig? Altså, primært fordi jeg synes, det er rimelig pornoagtigt. Det er jo ikke det, der er det vigtige. Det er female, det er living, det er, altså sådan, det er mother, det er sister, ikke? Uden tøj på. Skal jeg gå videre? Jeg er bare lidt spændt på, hvad det er, du skal svare på. Altså ved at hive den ene nøgne kvinde efter Så laver vi det på dig, Michael. Så prøver vi ind på dig. Så skal du være med. Så må vi se, hvor seksualiseret du er. Det er kraftedeme, altså. Jeg ved ikke, om jeg lige har noget, jeg skal have svar på. Jo, du har noget, du skal have svar på. Vi er en sjov og anderledes virksomhed, der gør det sjovt og anderledes og sende en sjov og anderledes gave. Og det sjove og anderledes, kan man se... Hvad Der kan du måske sige noget om, hvad kan man bruge produktet til? Det er ikke bare meget snak, det her. Altså, skal I ikke lave et eller andet, der er lidt sjovt? Jo. Så længe Jo, man- for- Og det er der, vi lige går i har gang. vores SoMe-strategi, vi kommer ind på senere. Ja, men de kommer vel ikke til at kunne afspille videoen på den der pap-ting, vel? Så de kan jo ikke rigtig se, det er sjovt. Men det skal du snakke med ham der om, for der har jeg faktisk et rigtig godt forslag, men den blev jo skudt ned ret hurtigt. Dennis han vil jo gerne have, at jeg skal være sådan en gris på et fad Jeg vil til den gerne midlerne have, at festival. investorerne ved, at vi tænker over parallelprocesser. At der er en sammenhæng, rød tråd, mellem hvad er det, vi gør, og hvad det er, vi er for en virksomhed. Og vi er en sjov og anderledes overraskende virksomhed, og det er det, du afspejler ved. Jeg foreslår også, at jeg kunne tage en kartoffel og kaste den ned på balancen her, for at få opmærksomheden derhen. Det er jo også anderledes. Men også lidt aggressivt. Det er jo mere neutralt at have noget i munden på den måde. Så jeg kommer til at sætte min hånd henover, og så siger du bare stop. Jeg forstår ikke, hvorfor du skal køre hænderne rundt. Er det Fordi at jeg gør det lettere for dig at vælge. Altså, hvordan vil du ellers tage et kort nu? Det er Du ikke sidder bare med et kamera i pege på hånden. et. Så Det pege på behøver et. Jo, så der... pege på et. Fint, det der. Altså, det der. Så skal vi vælge et kort til mig. Yes. Skide godt. Kongen af kopperne, ikke? Så er det sidste kort, du. Du skal ikke bare tage et eller andet for mig. Nu skal vi gøre det på den anden måde så. Ja, Hvad baserer du det på? det ved jeg ikke, jeg skal sige. Energierne. Men det er jo til dig. Det er helt op til Du mig. kan tage noget andet. Jamen, det tror jeg, der gør. Hvorfor trækker jeg bare kopper? Det kan du tænke over. Kan du sige noget klogt om det, Anders? Ja, du på en eller anden måde, altså, har en eller anden kalkuleret måde at opnå dine drømme på, kan man sige. Det står faktisk i den bog der. Altså, jeg ved ikke. Ja, vi er færdige nu. What? Det er kartoffel! Ja, jeg synes faktisk, det billede, hvor den er inde i munden på dig, det kan virkelig noget. Altså, du, hvad med her? du hoster den ud, og så sidder den sådan der. Nej, den bliver der. Og så sidder den bare. Oho. Noget af det, der skiller os ud fra mængden, udover at vi har en god idé, det er også, at vi har et mobile first fokus. Og det vil du fortælle noget mere om, Martin. Er du okay? What? Det er kartoffel! Og det skulle gerne illustrere, hvor overraskende en kartoffel kan være, når den dukker op et sted, hvor du mindst ændrer det. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Jeg synes ikke, det fungerer, det her. Ja. Jeg føler, jeg er fuldstændig til grin herovre. Kunne det være noget med, at du lige har en lidt mere skarp replik efterfølgende, så du lige tager magten lidt tilbage? Så de ikke bare, at det sidste billede, de har, der er det den gris der. Vi har jo det der med Man kan jo høre op af hatten. Jeg tænker, spirende virksomhed spirende virksomhed. og kartoffelcentral, tænker jeg. Det er vores to helt store. Ja. Dem kunne du godt få. Okay. Det er faktisk stort, synes jeg, hvis jeg må få dem. Du tager en forhold, jeg tager en forhold. Det var en live demonstration, som vi håber har indprintet jer ind hos jeres kartoffelcentraler. Lav den der. Kartoffelcentraler. Vi håber, at vi med vores spirende virksomhed... Jeg håber, at med jeres penge kan gøre denne spirende virksomhed. Okay, så er den for toppen. Så er den for toppen. Mm. Spørgsmålet om du bare skal have den kartoflen, og så jeg siger de ting. Nej, lad os nu lige... Det er ikke i morgen jo. Jamen 2 dage. Det kan være alle mulige, der har noget med biler at gøre, så vi så kan have afsender til sidst, logo, voiceover, ikke? Mm-hmm. Så vi kan prøve det. Mm-hmm. Så du laver en cute lille børnesang, så man ser den, det er en cute lille video med en familie, der har det rigtig hyggeligt. Snydt, det er en reklame. Det er noget, følgerne vil have. Det går lige i målgruppen, ikke? Ja, det er bare, om man kan tage mig alvorligt som en, der rent faktisk har et budskab. Selvfølgelig kan man det. Det skal være autentisk. Så springer du op, så laver du sådan en dans, og så... Du har fået 50.000. Forestil dig, du har fået 50.000 med den Lige et her. øjeblik. Kan det her måske bare sådan, kan du klippe det ud bagefter?
Nå, Fordi er det er du jo- ikke stolt af det, Fie? Jo, det her det er en proces. Ja, det er så jo er det også, også, Det er bare spons. Vi skal tænke på, hvem er det, der vil sponsorere en bilsang, ikke? Det er Jo, nok men, nogle jo, biler. men det, undskyld, det er heller ikke for, men sådan, hvad med autenticiteten i det? Eller sådan, altså, der er jo intet af det, der er mig, Michael. Kunne du bakke bare en lille smule? Altså, jeg tror jo, hvis vi nu bare prøver den, så kan vi prøve noget, der er meget dig bagefter. Ja. Det er bare vigtigt, at vi er enige om, den der video, den kommer ikke nogen steder, Den er- mindre jeg ligesom den er er. gone. Ja, Ja. lige Og præcis. så er det Elliot, ikke? Han er Så det respekterer du lige, Michael. Og så laver du stemmen om. Prøv at lave en stemme om. Syng. Så sig Gila. Ja. Nu bytter jeg lidt rundt, kan jeg se. Jeg fik bare lidt second thoughts omkring det hele, fordi jeg føler lidt, at... Så nu prøver vi, hvor jeg har kartoffel i munden, og Martin skal lære en masse nye replikker. Med en deadline om 2 dage. Men vi må prøve det. Ja. Men de kommer også til mig, så de får lidt mere tid. Men på torsdag har vi ikke tid. Der skal det bare. Mm. Ikke? Kan du ikke lige knipse en gang mere, så vi forstår pointen? Jeg er faktisk i tvivl om du har forstået det. Forfra. Hej med store. Vi hedder Martin og Dennis, og vi kommer fra virksomheden What the Kartoffel. Vi søger... Ja, det var din replik. Jamen, nu er segway over til dig, for du... Så har jeg jo 3 uger der. Okay. What the kartoffel? Og vi søger 100.000 for 10% af vores virksomhed. Undskyld. Men det var altså lidt for Så meget. nu skal jeg skrue ned for mig selv, fordi at jeg har 100% styr på dine replikker. Jamen, jeg synes bare, at du giver den lidt for meget. Der. Det var bare det. Vi sælger en oplevelse, ikke bare en gave. En oplevelse, der gør indtryk, og som indprinter sig direkte op på kartoffelcentralen. Så er det dig. For hver kartoffel, vi sender afsted, der donerer vi samtidig et helt måltid mad i kampen mod hungersnød. Det var lidt hurtigt at sende den tilbage, synes jeg. Men det er så langt din replik er. Men det er måske også, så er den også for kort. Den, jeg havde før. Det er jo sat ud fra, hvad du har magtet. Så vi lægger låg på. Ja. Går tilbage til udgangspunktet. Du fandme, det ser fedt ud. Det er et fedt billede, hvor du har kartoffel i munden. 3, 2, 1 og så. Ja. 3, 2, 1. Kære investorer, vi hedder Dennis og Martin, og vi har stiftet virksomheden. ChatGPT kommer op med budene healing på farten, rejsende helbredelse, helbredelse i bevægelse, healing on the wheels. Er der så en af dem, du særlig godt kan lide? Eller? Altså healing på farten, synes jeg jo var lidt sjovt, fordi det var også lidt det, som jeg havde som idé, at det var jo hele det der med, at hvis man skulle noget, eller nå et eller andet, og man ikke havde tid til at komme til en aftale, så var det jo, at man brugte min virksomhed, ikke? Rejsende helbredelse, det synes jeg bare har noget spirituel klang, der er virkelig tiltrækkende. Healing on Wheels til sidst, som jo bare er lige på, ikke? Det er så meget det er, at det bliver lidt komisk, ikke? Jeg kan bare sige Healing on Wheels. Så den kunne sagtens også være der. Altså, eller hvad? Det ved jeg ikke lige, hvad du... Vi kan bare prøve. Altså, sådan, jeg kan også bare prøve at... Det er ikke ligesom om du er der i dag. Så... Undskyld mig, men det nej, det er fair nok. Nej, men hey, altså, det er jo bare dig, der laver dokumentaren, men det er okay. Jeg tænker lidt, at når man interviewer, så skal man være der. Men det er måske bare spørge ChatGPT, hvad for en den kan bedst kan lide, hvis du er sådan lidt i tvivl. Jeg tror du, den kan det. Synes du er bedst? Jeg er AI, så jeg er neutral og kan ikke give personlige meninger eller præferencer. Det er op til dig at beslutte, hvilket navn, der passer bedst til din transportale healing virksomhed. Du kan overveje, hvilket navn, der er bedst. Okay. Så, lille skat, nu skal du sidde stille, og så skal du lige have børstet tænder. Nej, men det vil jeg bare ikke. For eksempel, ikke? Men så er det, at tandbørsten, den snakker. Men ved du hvad? Jeg synes faktisk, du har nogle meget flotte, fine tænder, som jeg godt kunne tænke mig Hvad lige siger at du se. selvfølgelig? Lige nu er det bare dig, Elliot, der pluder, ikke? Så hvad er budskabet? Og det kunne være enten, at tandbørsten har nogle sjove historier, eller den kan blive til en bil, eller en prinsesse, eller hvad ved jeg. Og det virker herhjemme, skulle jeg hilse at sige. Så prøv det af. Jeg tror også, jeg ved ikke, altså... Så du kan godt, du synes, det er en god idé? Jeg synes, det er en idé, men lip-sync, den ved jeg, twist, rundt, ikke? Ja, jeg kan bare mærke, det... Det er der, pengene ligger. Jeg kan se det. Jeg tror bare...
Alle de store. Ja, og jeg er helt med dig, og jeg ved også godt, det er dig, Ja. der ved det. Men jeg kan bare mærke, det er ikke mig. Jeg tror, jeg er nødt til at prøve, om det her, det kan noget. Men det er dig, det er din karriere. Det ved du. You're the boss. Ja. Jeg siger bare, hvad der virker. Hvad skal jeg gøre nu? Det er jo hele præmissen for det her, vi gør lige nu. Du kan jo spørge til rotten. Det gør det lige. Så trækker jeg, vi gør det på den her måde, så trækker jeg et kort for hvert navn. Og så må vi se, hvad det lige byder ud på, ikke? Healing på farten. Okay. Change of direction. Det er sgu ret fedt. Nu fløj det bare op, det her kort. Det er koppen. Altså koppen, den er jo lidt... Ja, det er sådan noget med at være uærlig. Altså falsk. Den sidste, det er kongen. Det er kongen af stavene. Vendt om. Det tegner ikke godt. Lad os se. Ui, okay. Hold da op. Dårlig taber. Det er meget specifikt. Så healing på farten. Det er simpelthen dit nye navn. Det var fucking det blev. Hjælp mig lidt her, fanden. Vi har mange værdier. Vi har gode og korrekte værdier. Trigger det sådan nogle ting af negative følelser at sidde foran et kamera nu, kan jeg mærke. Men det er okay, altså. Du er sparet på hesten igen. Kan du slukke den der?